har vi en god vaskemaskine fra Whirlpool. Den ligger i den gode ende af energiklassen med et godt energiforbrug og passer til en almindelig familie. Øverst op har vi betjeningspanelet med et fint stort display, så det er nemt at overskue, hvad der foregår, når man vasker. Den betjenes fra midten, og i det her tilfælde er det med piktogrammer, så hele familien kan lære, hvad for nogle vaske der er hvor. Når vi åbner lueåbningen her, ser vi, at den har en fin åbning. Det er nemt at putte tøjet ind, nemt at tage det ud. Maskinen her har plads til 6 kilo tøj, det vil sige 30 t-shirts i størrelse L. Derudover så har den det, der kaldes 6 sense. Det betyder lige meget, hvor meget vasketøj du putter ind. Om det bare er 4 strømper, så går maskinen ind og mærker det og justerer alt efter det i vandmængde, i strøm, energi. Så du kan faktisk spare op til 50% ved den form for styring. Oppe i panelet her, når vi starter den, så har den 14 forskellige programmer. Det program, man nok muligvis vil få brugt mest, er et dagligdagsprogram. 40 grader, og det tager en time. Det er alt forskelligt snavset tøj, som man lige tænker, man skal have vasket. Så er der et hurtigt program ved 30 grader og 30 minutter til det tøj, der bare lige skal friskes op og bruges igen. Der er også et økoprogram. Det tager lidt længere tid, men derudover så sparer du vand, du sparer energi, og du skåner også miljøet. Hvis man ønsker forvask, så er der mulighed for at træffe den beslutning ved at trykke på knappen her. Ønsker man halvere tiden, fordi at det skal gå lidt raskere, så er det den knap. Der er også mulighed for tidsstyring op til 24 timer frem. Har man en vask, man gerne vil have sat over, og den skal stå klar, når man kommer hjem fra arbejde, så er det muligt at sætte halvanden time, før man kommer hjem, og så er den klar til lige at blive hængt op. Er der pletter på tøjet, så har man en knap her. Du skal dog huske at bruge pletfjerningsmiddel i din vaskepulver. Kold vask, ned til 15 grader. Husk at bruge vaskepulver, der er beregnet for kold vask. Allergi, eller har du andre gener, så er det et ekstra skyld. Stryg let. Der sørger maskinen for at putte ekstra vand ind, så det er nemmere, når du tager skjorterne ud, lige at hænge dem op, og så er de klar til at blive strøget. Man kan tage centrifugering fra maskinen, eller man kan vælge forskellige centrifugeringshastigheder fra 400, 800, 1000 eller 1400 omdrejninger. Som sagt, så ligger den her maskine i den gode ende af energiklassen, det er en A++. Og med det, så har den også en meget lav lydniveau. Lydniveauet er på 59, det vil sige, når vi to snakker sammen, så vil det være på 60 decibel. Den har en omkreds, som er fuldstændig standard, dog så har den kun 55 i dybden. Men find ud af, hvordan højden, dybden og bredden er hjemme hos dig, så du er sikker på, når du får produktet hjem, at det passer ind. Den her maskine passer altså til den gængse familie, og har du nogle spørgsmål til produktet, så endelig kontakt os.